Hej og velkommen til Odds TV, hvor vi denne her gang har fokus på lørdagens bedste odds, og der har vi fundet to kampe frem fra Premier League. Det er midteropgøret, kan vi næsten godt tillade sig at kalde det, mellem West Bromwich og Manchester United, og så er det bundopgøret mellem Cardiff og Fulham. West Bromwich og Manchester United. West Bromwich har lige fået ny træner i Pepe Mel, og Manchester United fik i sommers ny træner med David Moyes. Det har til gengæld ikke vist sig at være et særligt godt match for Manchester United. Moyes har nemlig haft svært ved at følge op på den rigtig flotte sæson, United havde året forinden. Og af samme årsag har vi også en tro på, at West Bromwich kan tage point i den her kamp. Spiller 1x til odds 2-10. En af grundene skal findes i West Bromwich statistikker. De har faktisk kun tabt en enkelt gang på hjemmebane, hvilket ikke var i Premier League, men i FA-koppen mod Crystal Palace i 2014. Ellers så er de altså formået at holde store klubber for fadet, som Newcastle, Everton, Liverpool, Chelsea. Og ingen af de store klubber har altså formået at få point på West Bromwich-banen. Samtidig skal man altså også bemærke, at Manchester United har haft det urimelig svært på udebane, hvor de ikke har vundet i 2014, bortset fra en 2-0-sejr, de fik over netop Crystal Palace. Så jeg tror, at West Bromwich fortsætter den rimelig fine hjemmestatistik, og Manchester United ikke mindst fortsætter deres elendige udebanestatistik, og samme årsag spiller vi West Bromwich til at få point hjemme mod Manchester United til 2-10. Den anden kamp, vi har kigget på, er en ultimativ bundgyser mellem Cardiff og Fulham. En rigtig, rigtig vigtig kamp for begge hold, som der er ingen, der tør at tabe terræn i. Fulham skal ud og have point i den her kamp, og der skal Cardiff på sin vis også i og med de hjemme. Men et nederlag til Fulham i den her kamp vil næsten så godt som centimetere deres nedrykning. Vi tror på, at det bliver en meget forsigtig kamp, hvor begge hold går forsigtigt til værks, og samme årsag spiller vi også få mål i den her kamp under 2,5 til 91. Ingen af de to hold er kendt for at være særlig målfarlige, og slet ikke på det seneste. Og det må altså også opvejes af, at det bliver en meget taktisk præget kamp, hvor der ikke er nogen, der skal ud og have et resultat, men begge hold måske i sidste ende kan stille sig tilfredse med en kedelig 0-0 eller 1-1'er. Det var alt, vi havde for den her gang. Vi er tilbage igen søndag med endnu flere odds. Held og lykke med dine spil, og vi ses inden længe.